Vores største opgave er ikke kun at spotte trends, men endnu mere at sortere i de her mange trends, der findes derude. Og ikke mindst at gøre det overskueligt og nemt for dig at navigere i dem. Vi indsamler internationale trends på tværs af medier, brancher, livsstile, samfund osv., og så omsætter vi dem til en skandinavisk kontekst. Pi Color er vores farvetrendbog, hvor du primært får sæsonens farver, samt det mest nødvendige inspiration til sæsonen.